Hej, jeg hedder Rikke, og jeg har en virksomhed, der hedder LabVikar. Det er et vikar- og rekrutteringsbureau for laboratoriebranchen. Det er tit, jeg bliver spurgt, hvad er en typisk opgave ved LabVikar? Og til det kan jeg kun svare, der er ingen typiske opgaver ved LabVikar. Der er næsten ikke det, der ikke er muligt, så længe vi kan forsvare, at det lugter lidt af laboratorier og hvide kitler. Men det er jo ikke bare arme og ben, vi sælger herfra. Det er jo veluddannede medarbejdere, som skal ud 9 ud af 10 gange i opgaver, hvor kunden siger, det helt store problem er, at vi jo ikke laver det samme som alle andre. Så det her med bare at sende en ud fra gaden, som kan gå ind og varetage en funktion, det er ikke lige helt sådan, det spiller. Så lidt oplæring vil der altid være, om det så handler om en dag eller en uge, det er helt op til kunderne. Det afhænger også lidt af, hvor anderledes de opgaver er i forhold til kandidatens uddannelses- og erhvervsmæssige baggrund er. Men man kan sige, hvis man skal sige, at der er en retningslinje, så er det, at LabVikars kunder er rigtig, rigtig godt opdraget. Så de henvender sig i god tid. Også når de ringer i dag og skulle have brugt en kandidat i går, så giver de os altid tid til at lave det helt perfekte match. Så vi har minimum et par dage til at løfte en opgave. Nogle gange, altså der er folk, der allerede til jul lægger en ordre ind på en sommerferievikar og så videre. Også fordi, at selvfølgelig vil vores kunder gerne have den samme kandidat ud igen og igen, sådan at oplæringsfasen kan springes over. Men det er ikke noget, vi kan garantere, fordi at LabVikar er en dynamisk virksomhed, og det er bare sådan, at vi garanterer ikke kunderne, at vores kandidater er frie til vikariat næste gang. Vi kan garantere dem, at LabVikar sender dem ikke ud i en opgave hos en anden kunde. Men hvis kandidaten vælger at lave en drejning af sit hidtidige arbejdsliv og ryge ind på en ny bane og måske slet ikke vil være i laboratoriet længere, så er det jo ikke os, der kan hjælpe dem videre, og det kan vi ikke gøre noget for den kunde overfor. Men vi har kortere vikariater, og vi har længere varende, og de fleste af dem er altså længere varende, fordi det er så specifikt et område. Den faggruppe, vi nok er mest kendte for, det er laboranter, og det kan skyldes, at vi hedder LabVikar, ganske enkelt. Men vi har altså masser af andre faggrupper. Vi har ingeniører, farmaceuter, farmakonomer, vi har tandteknikere, vi har klinikassistenter, tandplejere, mejerister og mejeriingeniører, biomedicinere, kemikere, fysikere, you name it. Altså der er ikke... Så længe en kunde står med et behov, hvor vi kan forsvare, at vi holder os inden for vores niche, så vil vi løbe både op og ned og til højre og venstre for at løfte en ordre. Og vi tager gerne til udlandet for at gøre det. Bare vi kan slutte af med at sige, at vi fik puslespillet til at gå op og endte ud med et lykkeligt ægteskab imellem en kunde og en medarbejder. Så det er nok en af bevæggrundene for, at LabVikar er så stor en succes, som det er her på 8. og 9. år efterhånden. Det er, at vi lægger også virkelig hele sjælen i at løfte en opgave til udviklingssløjfer og alting. Tak fordi I kiggede med om, hvad LabVikar kan byde på.